Godmorgen. Jeg er på vej til DTU i Lyngby. Der læser jeg. Jeg er studerende. Jeg læser kemiingeniør på DTU. Jeg kommer fra Ishøj. Det vil nok betyde, at jeg kan sove lidt længere om morgenen og have lidt mere tid til mig selv om aftenen. Og måske lidt mere overskud i hverdagen på længere sigt. Der plejer jeg at bruge det til at slappe lidt af og høre noget musik. Jeg bruger det til at komme frem og tilbage til næsten alt. Både skole, arbejde, venner og så videre.